Skjøtter, man. I dag får jeg besøg af en vaskeægte YouTuber. Hun har her mange subscribers, så jeg håber, hun kan give mig et par råd. Hvad kan jeg blive, YouTuber? Fed jingle. Ja. Nå, men hvad sker der, tøspiberen? Velkommen til Mikaels kælder. Tak. Du er YouTuber. Hvor mange subscribers har du der? Jeg har rimeligt mange. Cirka 132.000. Okay. Jeg har 3.000. Bare 3, ikke? Okay. Men du er vel også på andre sociale medier? Ja, det er jeg. Stort set alle sammen. Facebook, Instachat, Pornhub, Twitter. Jeg er sgu da ikke på Pornhub. Nå, hvorfor ikke? Det er sgu da ikke et socialt medie. Åh, det ved jeg da ikke. Min mor lægger en video op hver dag, og hun har altså rimelig mange subscribers der. Ad, fy for fanden. Nå, men hvordan tjener man så skejser på lortet? Der er reklamer på ens videoer, og så tjener man penge, når de vises. Jeg laver også mange sponsorvideoer, hvor jeg for eksempel anmelder en hudcreme, og så får jeg penge for det. Sagde du lige glidecreme? Nej, hudcreme. Okay, den har så ikke virket særlig godt, hva'? Nå, men hvor meget tjener du så? Jeg tjener ret godt, men jeg vil ikke sige præcis for meget. Okay, min fætter har en avisrute, giver dig mere end det, tror du? Det er jeg ret sikker på. Der er til tobakken? Ja. Nå, men hvordan får man så views og subscribers og det shit der? Altså, jeg prøver bare at være mig selv, og så fortæller jeg bare om, hvad der sker i mit liv. Okay, det er nok, eller hvad? Ja. Okay, så hvis jeg lægger en video op med mig og min fætter, der ryger kogeren, så får jeg views? Måske. Du kan jo prøve. Gider du at holde den her og sige, denne video er sponsoreret af Bentes Løsthus? Det gider jeg da ikke. Det er da for useriøst. Hvor du være? Jeg subscriber din kanal, hvis du gør det. Okay så. Tak fordi du kom, skatpige. Det sagde jeg i går. Denne video er sponsoreret af Bentes Løsthus.